Anna, hun kom endelig og hentede mig. Hey. Velkommen til min video. Det er lidt en atypisk måde at starte den på, men jeg sidder i toget lige nu, og jeg fik super travlt. Nu er jeg på vej til Odense, hvor jeg skal mødes med Anna Brian, og så skal vi videre til København. De klip, I kommer til at se nu, der beklager jeg meget mit tøj, men jeg havde lige smidt det, og så skete det her. Hej. Sig det. Kom. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Og jeg har mega travlt. Ej, Musi, kom. Oh. Så ser jeg lige alt vores rod. For helvede. Hvad fanden blev det af? Hov, farvel. Fedt. Seriøst, offentlige toiletter, der koster noget. Det kan fucking rende mig, jeg har ikke nogen penge. Og jeg skal tisse. Jeg har fået tisset, og jeg har fået mad, og nu venter jeg på Anna. Nå, det sidder stadigvæk godt nok. Det var da dejligt. Det var da så godt, det stadigvæk sidder der. Ja tak. Anna, hun kom endelig og hentede mig. Jeg siger også min vlog sådan, jeg skal hen sige det nu. Hallo. Jeg tror, mine forældre de slagter mig, hvis jeg får sådan en. De synes virkelig bare, det er et no-go. Yes. Det er meningen, man bare skal sådan gøre sådan her med dem. Det er fucking underligt. Ej, fuck, der er grønne. Ej, jeg synes fandme, du gør det godt, efter at have kørekort så kort tid. Ej, tak. Det er faktisk virkelig, man har sagt til mig, så jeg var sådan, tak. Hvad siger vi så? Signe skal så købe en ny task. Ja. Åh, nej. Hvad er det så det? Så køber man lige sin første taske. Ja. Dyretaske. Ikke fra at være et budget på 1000 kroner til lidt over 2000. Sådan der. Wow, det er en pæn væg, det der. Sådan der. Nej. Tusind tak til dig. Signe har købt sin første designertaske. Så er man lige fancy. Så er man lige fancy nu. Så er lige sådan en lille regnslag på os. Så ved man, det er en fin taske. Finder du noget godt? Fødselsgave til Alec. Ja, den er måske lidt basic, men den har ikke så meget rødt. Jeg synes, det ville være et fedt valg. Og så det der armbånd til, for han har sådan en lille scrap. Åh, sikke en sød kæreste. Det er meget sødt. Jo, jeg kan også godt lide den, men nu ved jeg jo ikke, hvor krævende han er. Om han er en krævende fyr. Lidt krævende. Lidt krævende. Hej, hej. Så er man lige super fancy. Nå, der står ikke engang, hvad det er. Jeg tror nok, det var Marc Jacobs. Det ved Anna. Og jeg fuck, det var ikke det, der hedder alligevel. Ups. Så har man bare styr på sine mærker. Sådan der. Ej, det var fandme flot, det tager kraften ikke mere. Så har vi lige Miley Kors-tasken på bordet. Nej, nej, nej. Jeg skulle lige tjekke, om det var det, der hedder eller om det hedder. Jeg kan ikke lige finde ud af, om det er... Nej, det er Mark Jacobs eller Miley Kors. Hvor er den flot. Den er så fin. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal unbox den. Er det ikke det, jeg gør? Jo, du unboxer en taske. Det er din første taske-unboxing. Ja, det er faktisk min første unboxing. Fedt. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Ej, jeg rev den bare lige op. Yay! Så er man lige glad. Så har vi fået vores mad. Lækkert. Mega lækkert. Mums. Nice. Den er fucking fin. Jeg kan ikke åbne det. Jeg går i panik. Men der er sådan, nej, jeg vil sikkert have noget med, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Okay. Wow, what? Fuck, det er nice. Shit, der er meget. Der er lige en fanbrush. Og så er der fucking mange af de der sådan powder puffs. Ja, det kan man næsten se her. Ja, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Soft matte metallic. Nice. Og en... En mascara. En mascara. Og så er det næsten det bedste. Love you so much! De er sådan der super bløde og røre ved seriøst. Så øjenskygger, highlighter, mochi, mochi. Oh. Fuck, hvor nice. Tusind tak. Tusind tak. Fedt, mand. Oh.
Så er jeg kommet hjem igen, og det har bare været mega hyggeligt. Jeg sov hjemme med Anna i nat, fordi at det der event, det var først færdigt sådan klokken 10:30 i går. Nej, 10:30. Ja, og der gik ikke nogen tog til Esbjerg der, så jeg sov hjemme med Anna, og det var mega hyggeligt. Og vi fik jo den der mega nice goodie bag, så det glæder jeg mig sygt meget til at prøve alle tingene, der er der i. Tjek lige de her mega nice billeder, man kunne få taget ud over det der, det er mega grimt. Så det gør vi lige sådan her. Og sammen med Anders og Emil. Hygge, hygge. Fuck, jeg har mange. Og så selvfølgelig min nye lille baby. Men jeg håber i hvert fald sindssygt meget, at I kunne lide at se med i den her vlog. Hvis I kunne, må I super gerne give den et like og følge mig på de sociale medier. Og tjek Anders video ud, hun har også lavet en vlog. Ellers så ses vi bare næste gang. Hej!